Den første gang, det gik rigtig op for mig, sådan mentalt, det var, da han blev lagt i fuld narkose. Der knækkede jeg fuldstændig. Altså, jeg holdt den helt ind, til han var væk. Og så mistede jeg fatningen fuldstændig bagefter. Jeg hulkede, og jeg tugede, og jeg kunne slet ikke samle mig selv op. Men der fik jeg for første gang følelsen af, det her, det er jeg ikke klar til. Ikke nu. Det er jo ikke det, vi har aftalt. Og jeg prøvede sådan at mærke, om der var nogen, der fortalte mig, om det var nu. Er det nu, jeg skal sige farvel? Og hvis jeg skal sige farvel, så skal han jo være tryg. Og mit eneste fokus var ligesom at berolige ham, fordi jeg tænkte, hvis han skulle herfra, så skulle han i hvert fald ikke herfra med en skrigende mor. Sander, han har fået sin sidste kemopille den 28. marts, og det var en rigtig stor dag for os. Den blev fejret med ærefrygt, fordi vi jo godt ved, at det er svært at spå om fremtiden, men trods alt så skal den jo fejres den dag, og jeg bliver nødt til at kigge på ham og tro på, at alt er okay, fordi han har det jo mere fantastisk end nogensinde, og han er en glad lille krudugle, og han går i skovbørnehave, og han leger med sine venner, og har enormt meget at gå på mod. Og en af de mål, som jeg satte for ham, at han ikke måtte sådan... han skulle være socialt velfungerende og være et helt menneske bagefter. Det synes jeg jo, når jeg kigger på ham i dag, så tænker jeg, at det er lykkedes. Og det er rigtig stolt af, at han har det så godt.